Ja. Jeg kan ikke have hånden så langt ud, men velkommen til vloggen. Vi skal ud og hente nogle ting nu. Det laver jeg lige en opdatering med lige om lidt. På mandag, der skal jeg lave lyd på en kortfilm. Og det er det lydudstyr, jeg skal hente nu her. Super. Jeg er rimelig træt. Jeg har ikke fået så mange timer i nat, så jeg er rimelig klatteret lige nu. Nu er vi kommet hjem, så sætter jeg noget gurlig gris på, så vil jeg sætte... der slår en brud. Så vil jeg sætte sounddevicen op. Lydmaskinen, jeg skal bruge. Så skal de sættes op og sådan noget. Hvor er den fejre henne? Hey. Gemmer du dig? Ja. Min putter, min putter. Bruger du? Ja. Nej, jeg faldt i søvn, mens Freja sov til middag. Det er det dummeste, jeg er helt rundt på gulvet lige nu. Så lige nu, der står Freja og æder en agurk, og jeg prøver lige at komme til mig selv. Jeg er helt rundt på gulvet. Jeg fik også kun, her i nat, der har jeg også kun fået, jeg faldt i søvn klokken 2 i nat. Og så valgte Freja at vågne klokken 5:30, hun har aldrig vågnet så tidligt her. Så tænker jeg, så skal hun bare lige ind og ligge med mig, så falder hun i søvn igen. Det går hun ikke pine. Så jeg har fået, 4 timer søvn, eller hvad er det? Det ved jeg ikke engang. Så fik jeg lige en time på øjet nu her. Og det har bare totalt ødelagt min krop. Jeg føler mig virkelig ødelagt lige nu. Så jeg kan i hvert fald sige, at jeg glæder mig til, at klokken den slår. Vi skal sove. Hold kæft, mand. Hvis jeg skal have en chance for at vinde til guldtuben, er jeg lige kommet i tanke om, at så er jeg nødt til at bruge Freja, fordi du ved, altså jeg ligner selv et trafikoffer, ikke? Og de andre, de er bare sådan søde små drenge, og så lige futte selvfølgelig. Så hvis jeg skal vinde årets vlogger, så nu er du nødt til at, få solgt far til. Hvorfor skal folk stemme på far til årets vlogger? Okay. Kan du sige stem på far? Stem på Papa Harding. Hvis I forstår sådan en lille en. Smil fra jer. Vi skal se lykkelig ud. Kan du huske det hemmelige kodeord ind til slikskabet? Slikapalmin. Det er virkelig ikke så altid Freja, hun faktisk får slik. Hun kan ikke tro, at hun er så tyk selv. Jeg havde faktisk lavet hende mod for fredagsslik, men der var vi over med min mor jo, så der er ikke rigtig noget slik. Så nu sætter vi en prinsessefilm på, som hun gerne vil se, og som jeg også helt gerne vil se, og så spiser vi slik. I går, Freja? Ja! Yes! Kan du sige, jeg elsker slik? Den passer sgu ikke rigtig ned i der. Jeg skal have en ny task. Men det bliver nok sådan en rigtig smart en. Business task, hvor man kun har computeren i. Og den skal rimelig stå, hvis den der computer skal kunne nå at være dernede i. Det må jeg finde i morgen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad hulen det sidste var, jeg filmede. Men jeg redigerede alt det, jeg skulle i dag. Klokken den er 12:15. Så jeg tror ikke engang, jeg gider at redigere vloggen her nu. Jeg tror bare, jeg hopper direkte i seng. Jeg er faktisk ikke med at sige i dag. Jeg er træt. Abonner, like, tryk på klokken, og så husk at gå ind på guldtuben.dk. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen. Og så stem lige på alt det, jeg er nomineret i. Altså, jeg ved godt, der er meget. Jeg beder jer meget, når I skal stemme på alt det, jeg er nomineret i, for jeg er nomineret i rigtig, rigtig meget. Man kunne lige nok gøre det, så jeg bare har en lille bitte chance for at bare vinde et eller andet. Jeg har ikke en skid fucking nogen chance. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Til endnu en dag. Ja, jeg er helt ude af den lige nu, jeg ved ikke hvorfor. Det er som jeg har glemt et eller andet. Men ja, det finder jeg ud af, når jeg skal redigere. Jeg redigerer videoen her i morgen i hvert fald. Tak fordi I så med. Hej hej.